Now we have a non-official result for the time being. Number 1, Henrik Høber. Og det næste, vi skal se, kommer fra Estland. Det er Pille Oberpal. Og jeg skal bede Anne Vidar om at gøre sig klar. Med på vognen i en spejder har Pille Oberpal Pillerin Rusilet. Hun kører med Siglavi Capriola Ferdinand, en 11-årig lipsanerhingst. Og hun fortæller, at det er det første internationale stævne, som hun er til her på Dorthea Lyst. Kom die eerste gebunden, hè. Ik denk dat we gaan. Je weet het, door toen nog een keer tegen dat pluk is af, weet dat ze toen nog een keer gezien hebben. En dan begint het te randen. Meer contact also meer strenger. Ja. Veel meer ontspannen of alles die dat kiezen. Derfor har de dækket sig, og så har de lige lavet en ekstra kapper med flot palæg, flot. Så trækker de hæstet op, kommer op med en skole på uden søjle, og så ud og indkører sig. Ja, så var det lige lidt op, der var på. Det er da også lidt gerne, ikke? Ja, men det er ikke, nej, et stort, nej, det er skidt. Jeg har brugt den duenja, den spanske. Nej, det er så godt chicas. Ja, den har du da med den anden, den der. Det er Interflor. Hvor der er han ude, ikke? Ja, Interflor, ja. Den synes jeg heller ikke. Welke een katoe dingen op zijn bakkatoe. Maar nog niet zie je.
Je ziet dat je kunt naar die video's en anders zien die stikt zijn neus in. Ja, neus. Ja, hetzelfde met Rembrandt. Ja. Jan. Ja, de hand geeft niet. Ja, ja. En die hangen op dat bit, hè. En dan steken ze een kop zo muf toch uit dat bit te gaan hangen, hè. Ja, dat is goed. Ja, maar ze dat beter gereden dan hem, hè. Ja, dat is ja, het had misschien een beetje plat, maar Ja, kijk, ze rijdt juist de galop, nog een keer. Als ze hem na, ja, dan moet ze rustig kunnen maken. Dat ze weten dat, hè. Eller også måske ikke. Eller også synes jeg, bare Ja, dan ging het erop. Maar het is een ander stilgeval, hè. Oké. Een beetje gaar lopen. Hun har været lidt let over det snor. Hvis du finder på, hvor man ikke aner, hvem der skal forhandle det der. Je zult wel verder uitrijden. Het probleem is dat hij zijn neus wil vooruitschuiven. Ja, maar dat is omdat ze dat van te zwoer van. Dat kunnen niet zijn. Ja, neus nou weer. Meer contact, meer contact. Ja, die neus gaat weg. Meer contact. Weet je, goed trekken nu. Dat is de fundament. Thank you, Pille Oberpfahl. Ja, dan moet dat in, hè. Uit dat bit willen doen, hè. Den næste vi skal se, det er Anne Wider fra Danmark, og efter Anne Wider er det Glenn Heslo fra Sverige. Anne Wider vandt sølv ved sidste Danmarksmesterskab i 2010. Det gjorde hun også i 2004 og i 2008. Anne Wider kører med en Oldenborg-valak på 14 år, der hedder Egelund Meteor, og med på vognen en kylende